der skal jeg vise min squishy-samling. Den første, jeg fik, det var den her is. Ja, meget slurry, I kan se det. Ja. Det var den i hvert fald. Og så er der den her panda. Den er mega sød. Lidt dens. Ja. Og jeg har lige min far i baggrunden. Og så har jeg den her donut. Ja. Den er også rigtig slow rising. Ja. Og så er der den her. Min yndlings. Squishy. Sådan en lille bamse. Og så er der den her kage. Mega sløjsing. Den kommer fra Soft & Flow Squishy, og den er købt i Toys R Us. Og den er meget blød. Og så den er lidt sådan defektet forskellige steder. Og så er der den her indjørning. Wow. Også ret defektet. Og så er der den her pingvin. Den er også lidt defektet. Og her er vingerne og sådan noget. Den er ikke så slow rising. Det er det, jeg godt kan lide ved den. Og så er der den her watermelon. Det er bare sådan en rund en. Og så er der en kiks. Med sådan noget på. En prins. Håndpapet er det. Og så er der den her sommerfugl. Nå, den her den faldt lige af. Den er også ret defektet. Og så er der den her lille bamse. Jeg har 2. Og den er også ret defektet. Og så er der den her bubblegum donut. Yes. Og et brød. Amazing. Og så er der den her Oreo. Yes. Og så er der den her hund. Jeg kan ikke helt huske, hvor alle sammen kommer fra. Det var det. Og så er der de her pomfritter. Ja, meget slow rising. Og den anden sidste, min croissant. Meget blød. Og det her er min sidste, min det er kiks, og den er også ret defektet. Men husk at like og subscribe og trykke på klokken. Det var egentlig også for den her video.